Så endnu en gang, velkommen til dagens webinar. Det er et af vores første i nyere tid. Det er nogle år siden, vi holdt det sidst. Og vores ambition er der, at hvis vi overlever det her i ordentlig stil, at efter sommeren at gentage med en række webinarer mere, således at vi kan give nogle produktopdateringer til vores partnere og kunder på en måde, hvor vi ikke behøver ligefrem at transportere os for langt væk fra vores egen sofa. Dagens emne, det er jo UXI-sensoren, og den har jeg set meget frem til. Jeg har en lille kærlighedsforhold til UXI-sensoren. Jeg har faktisk taget en med her, så I kan se, hvordan den næstsidste generation så ud. Den nye er lige kommet. Det er den, som vi har talt lidt om i dag. Hvis nogen af jer har den gamle firkantede UXI-sensor, så er det på tide, at I kommer op på den nye generation. Øhm, Det er, vi har lavet en lille agenda. Nogen fortæller mig, at det er en god idé at have en agenda, som man har noget arbejde ud fra. Starter med en refresh omkring UXI-sensoren og hvad der er sket, og hvad den nye kan, 6E-sensoren, hvad den kan, og hvad den giver til os. Så vender vi UXI-agenterne. Der sker noget på UXI-agentfronten. Vi har haft vores Android-klient til Zebra et stykke tid, men nu har vi så også fået vi har haft vores Linux-agent til Zebra-device et stykke tid. Men nu er vi meget, meget tæt på at release Windows og Apple-klienterne. De bliver releaset internt til HP SE'er her i denne her uge eller næste uge. Så vi kan lege lidt med den, og så gætter jeg på, at på Discover, der vil der sådan være en kæmpe annoncering, og nu er de klar til markedet. Og nogle af jer, I har sikkert hørt om den før, for vi har talt om den et stykke tid. Men det kommer vi tilbage til. Og altså, når jeg er færdig med at tale om alle de her sådan mange fede ting, man kan med UXI-sensoren, så går vi så over til en demo, hvor Lennart viser nogle af de nye fede ting, der er kommet med 6E'eren, og hvad vi kan med de ekstra radioer, og hvad vi kan i dashboardet i dag. Det er godt klar over, at der er nogle af jer, der allerede kender UXI-sensoren, og der er sikkert også nogle af jer, der er nye til den. Så det bliver sådan en blandet pose bolsje her på et niveau, hvor det er henne. Og der vil også være nogle links i præsentationen, og dem kan jeg jo naturligvis ikke af gode grunde aktivere på videoen, så dem, der gerne vil have præsentationen, bagefter det skrive til mig, så laver jeg en WeShare eller WeTransfer, og så får I PowerPoint-versionen, hvor linksene er aktive. Så lad os komme godt i gang. Vi er allerede 4 minutter inde, og der er lang vej til målet. Noget af det, som der har trigget glæden eller den interesse, der er for UXI-sensoren for nye kunder, det er det indhold i de her sådan 5 forudsigelser, som nogle af vores nørder kom med sidste år omkring 2024. Den ene ting, det er døden af standalone firewallen. Vi kan jo godt lide at sige, at next generation firewall er last generation firewall. Og det hænger sammen med, at vi ser sikkerheden flytte sig alle mulige andre steder hen i netværket og i brugerinterfacen, end at ligge på en perimeter firewall. Men det er et helt andet webinar. Den anden forudsigelse, det var, at Zero Trust kommer til at accelerere, hvordan vi ser security og networking smelte sammen og bliver alignet til at blive styret et sted fra. Det er også et helt andet webinar, som vi også nok skal komme ind på. Så er der Measuring End User Experience becomes a must for driving operations, og det er det, vi skal tale om i dag. Det er jo, hvordan kan vi måle på slutbrugeren, og hvorfor er det blevet så vigtigt at måle på slutbrugeren. Dem af jer, der har brugt UXI-sensoren længe, har jo nok primært brugt den som et helpdesk-værktøj til at troubleshoote på netværket og gå ud og så fikse der, hvor tingene har været. Den fjerde forudsigelse, det er, at Wi-Fi 6 eller 6 GHz kommer til at eksplodere, og det bliver den største feature i Wi-Fi 7, og det kan vi jo godt se nu, hvor Wi-Fi 7 er blevet annonceret, at 6 GHz, det var allerede 6E, men i Wi-Fi 7, der er jo ikke ret mange flere fede features for almindelige kontorbrugere i Wi-Fi 7. Og dog er der nogle fede ting alligevel, og det er også et andet webinar. Der er for øvrigt et Airheads-webinar omkring Wi-Fi 7 den 30. maj, som I kan deltage på, hvis I har lyst til det, hvor man går dybt med vores nye Wi-Fi 7-offeringer, hvad det er for nogle unikke Aruba-features, der ligger i det her, blandt andet ultra-tri-band filtering og sådan nogle ting. Og så den femte, som vi nok kan mærke, er slået big time igennem på alle de seminarer, der har været det sidste stykke tid, at AI vil frigøre IT-administratorer. Og det er måske en sandhed med modifikationer, fordi vi får bare endnu mere indsigt, og det er jo ikke altid, vi ønsker så meget indsigt, for det giver flere opgaver. Men det kan jo i hvert fald øge kvaliteten af vores løsninger og opgaver. Og det vi fokuserer på i dag, som sagt, det er, hvordan
kan vi hjælpe og måle på user experience, fordi det er ligesom det, der driver os. Vi er jo nået til et punkt, hvor vi er blevet hvor vi tidligere som IT-administrationsafdelinger var det også der ligesom leverede IT til kunderne, altså brugerne. I dag der er vi jo rigtig meget drevet af, at vores brugere vender sig om og også siger, at vi skal have det her, vi skal have det her. Og hvis ikke du leverer det, så får vi et andet sted fra. Så IT-brugere er blevet IT-forbrugere, og hvis ikke vi leverer det, så finder de et andet sted. Og så er det også, i den sammenhæng er det også nødvendigt, at vi kan måle på den oplevelse, brugerne har af vores netværk, og være proaktive på de her netværk. De her data, de her forudsigelser, kommer primært fra de her tre områder. Den blog, som David Hughes har skrevet, den rapport, vi har lavet omkring networking og security trends, og så de her sådan 5 forudsigelser, som der ligger på et webinar. Og de her links, de ligger som sagt i PowerPoint-versionen af det her webinar. Hvis vi kigger på... du skulle for hurtigt. Tilbage igen. Hvis vi kigger på det her sådan punkt 3, hvorfor det er så vigtigt, jamen det er jo igen fordi, at vi taler meget omkring det der digital experience monitoring, altså hvor vi kigger på, hvordan oplever vores brugere netværket. Og noget af det, der er sket, det er jo, at vi er gået Wi-Fi first, så rigtig mange organisationer begynder at fokusere mere og mere på Wi-Fi first, og der kommer flere og flere devices på vores Wi-Fi, der er med til at belaste netværket og frekvenserne og skabe enormt meget trafik på de her accesspunkter. Plus at vi har en masse cloud services, som vi ligger og arbejder ud imod. Det vil sige, at de ting, vi arbejder med som brugere, ikke nødvendigvis ligger internt i IT-afdelingen, men oftest hentes ude i skyen et eller andet sted, hvor vi så skal connecte til. Og det er rigtig svært for os som IT-afdelinger at holde styr på den her fødekæde. Jamen, hvor er det? Problemet er henne i den her fødekæde. Er det brugeren? Er det PC'en? Er der for lidt memory i den? Er det AP'et? Er det netværket? Er det forstyrrelse på frekvenserne? Er det cloud connectivity? Hvor er det problemet ligger henne? Og det er jo her, hvor UXI-sensoren er med til at hjælpe os til at kunne monitorere og finde de her områder. Og det er noget af det, som vi også vil vise i demoen, det er, hvor mange ting, der kommer af værktøjer, der gør, at vi kan se mere og mere ved hjælp af UXI-sensoren. Så vi er ligesom fanget imellem det der med brugerens oplevelse af det, og netværket. Hvordan får vi de ting til at samme eksistere, og monitorere de her ting på en og samme måde. Som jeg nævnte lige før, så er Wi-Fi jo blevet meget Wi-Fi first. Vi ser det på hele det der smart offices, hvor der er ikke nogen kontorer i dag, der bliver indrettet, uden at man tænker Wi-Fi first. Vi ser også industrien med digitalisering 4.0 rykke over på netværkstransport og Wi-Fi selv i produktionshaller, hvilket stiller ekstremt store krav til den Wi-Fi, vi kommer med. Og så ser vi især den oplevelse, vi har af den, når vi er i det åbne rum, når vi er ude at handle, når vi er ude til store venues, til koncerter, til alt muligt andet sportsbegivenheder. Så ønsker vi også at have en god Wi-Fi connectivity, eller en 5G connectivity, hvilket så er det næste skridt i den her brugeroplevelse, det er, at vi ser Wi-Fi og 4G og 5G smelte mere og mere sammen fra brugerens perspektiv. Og derfor vil vi jo også som IT-afdeling stå på mål for deres oplevelse af den her fælles Wi-Fi og 5G-oplevelse. Og det er også noget af det, vi kommer til at kigge ind i, når vi ser på, hvad det er, vi udvikler UXI-klienten sensoren til. Allerede her, nu kan jeg godt begynde at kalde det en UXI-klient, og ikke bare en sensor, fordi der kommer til at ske meget, meget mere på klientsiden omkring UXI'en. Egentlig er det selvfølgelig i hele education-segmentet, at for eksempel lige i øjeblikket er det et stor eksamenstid, så der er det jo rigtig rart at kunne overvåge, hvordan foregår det nede i eksamenslokale med wifi'en, og konnektiviteten i orden op til der, hvor eleverne skal aflevere deres eksamensopgaver osv. osv. Og det kan vi jo bruge en sensor til, og monitorere baseline for det her, så ikke vi troubleshooter de forkerte steder. Og typisk så opstår det ved, at der er nogen, der siger, at der er et problem med wifi, og så hvor skal man starte henne? Fordi brugeren siger jo, det er noget med wifi'en at gøre. Men det kan sagtens være, at det er capture portal, det kan sagtens være, at det er connectivityen til skyen. Problemet kan sagtens ligge et helt andet sted, og det vil vi jo nødt til at meget, meget hurtigt finde ud af, så ikke vi ligger og roder rundt og forsøger at fikse wifi'en, hvis det er et helt andet sted problem er. Og det er der UXI-sensoren kommer ind og hjælper os. For den kigger på det her store landskab, vi har, med utrolig mange interessenter, altså teknologiske interessenter, i vores setup på, hvor det kan gå galt for os. Digital Experience Monitoring, DEM, med UXI-sensoren. Jamen, der er sikkert mange af jer, der kender det allerede. I princippet har vi i dag faktisk 2 måder at måle det på. Vi har vores UXI-sensor, /klient,
Og så kan vi faktisk også måle det op i vores Access Security klient, altså den SSE-klient, som vi har gennem opkøbet af Access Security. Så vi har flere steder i dag, vi kan måle og sammenholde de her data. Fællesnævner for de her værktøjer, vi har til det her, det er, at de alle sammen fodrer vores Aruba Central med data til Client Insight-delen. Dem af jer, der bruger Aruba Central og kender det, vil jo se, at Client Insight er et område, der vokser utrolig stærkt inde i funktionalitet inde i Central. Og der begynder vi at se flere og flere af de her sådan, datafangstpunkter fra sensorerne, fra klienterne, fra Access Security og fra ClearPass blive fodret ind, således at vi kan sidde og monitorere et stærkt samlet billede af oplevelsen for klienten i netværket. Så vi har en sensor. Den her fine ting, jeg viste før. Jeg plejer at sige, at hvis man ikke holder øje med den, så lige pludselig så er der måske en, der har valgt at sætte en rose i den, og så står den virker som vase et eller andet sted, så man skal lige holde øje med, hvor den er henne. Men fordelen ved den nye formfaktor her, som der har været på nu, det er, nu ved man godt, det ikke er et AP, så man sætter den ikke i loftet, man sætter den rent faktisk et sted, hvor den kan fungere som en Wi-Fi-klient. Så har vi dashboardet, som vi ser på det senere. Så har vi en agent til Zebra Devices, det har vi haft et par år nu, og en agent for Android. Og så kommer der meget snart også agenter til Windows og til Microsoft. Det stærke ved det her, det er, uagtet hvad for et netværk I har, om det er Aruba, eller om det er Cisco, eller Fortinet, eller Syxel, eller hvad det nu er, jamen, så kan I altid bruge UXI-sensoren, for den kører fuldstændig uafhængigt af netværk. Det er en Wi-Fi-klient, der monitorerer noget. Den er ligeglad med, hvad der sidder nede bagved. Den har det selvfølgelig allerbedst, den kan være data til Central, men det er jo ikke et krav overhovedet for at bruge en UXI-sensoren. Så det er et rigtig stærkt solution assurance værktøj, der kan hjælpe os til at troubleshoote på vores netværk. Og så gør den det, at den kigger på, så jeg plejer at sige, outside in, den kigger på netværket udefra, fra klientens oplevelse. Hvor de fleste andre værktøjer i den her netværksverden kigger på det indenfra, altså fra netværksenhedernes synspunkter ud mod brugerne. Og vi måles jo ikke som IT-afdeling på, hvordan netværket kører ud mod brugerne. Vi måles jo på, hvordan brugerne oplever netværket. De er jo ligeglade med, om det er en port eller et VLAN, der er i uorden. Brugeren oplever bare, at der ikke er adgang til et eller andet, og så er det typisk, hvis de er på en trådløs platform, så er det Wi-Fi, der er skyld i det. Så derfor er den her sensor altså rigtig, rigtig god. Og så også på Insight, netværket kan selvfølgelig også gøre nogle ting med at måle på nogle forskellige ting herinde. Så det er på brugerperspektivet. Det er en sensor, vi sætter op. Det kan være en klient. Nu har vi allerede her på den her slide luftet sløret for de klienter, så løfter sløret for de klienter, som der kommer og bliver fuldt annonceret forhåbentlig på Atmosphere. Discover Atmosphere. Så måler de her klienter sensorer på Wi-Fi, på selve netværket bagved og ud imod de applikationer, der kører udefra. Og det er fødekæden i det. Dashboardet er jo meget intuitivt. Hvis det er grønt, så er alt okay. Hvis det er rødt, så er der en udfordring. Så er der måske nogen, der sidder og tænker på, at den der sådan, hvad så hvis det er blåt? Der er ikke så mange af jer, der ser den blå, for den blå smiley, det er, når man har mere end 20 sensorer i sit netværk. Så er det fordi, så kan vi også noget omkring artificial intelligence og noget mere solution assurance på toppen af det, når man har mere end 20 sensorer i samme netværk. Så kan man nogle flere ting med sensorerne, fordi der bliver mere kumulativ data, og ikke bare for én bruger. Og så bliver det jo også, når vi får agentversionen. Så en agentversion tæller også for en sensor. Og så er der nok flere af jer, der vil opleve at kunne nogle flere ting med dashboardet og de rapporter, man kan trække ud af dashboardet. Placeringen af sensorerne har jeg fået nogle billeder fra, hvordan de kan sidde. Og det er jo ret væsentligt, at man sætter dem der, hvor brugerne er med Wi-Fi. Så ikke man sætter dem op i loftet eller inde bag en fjernsynsskærm eller et eller andet, så ikke den sidder i vejen for et eller andet. Så man sætter dem et sted, hvor brugerne er, således at den rent faktisk simulerer og oplever miljøet som værende en bruger. Den nye sensor, 6E-sensoren, den er lidt mere flad og rektangulær end den, som vi kender i dag. Den, som jeg viste før, det er sådan lidt mere rund version. Det er 5G, det er version 5-sensoren. Og den nye 6E-sensor, den er lidt mere firkantet, men der er mere i det end bare det. Den har også nogle ekstra radioer, hvilket det gør, at den kan noget mere. Altså, for det første har den en meget, meget stærkere CPU, så den er meget kraftigere. Så har den Zigbee, fordi vi fokuserer jo rigtig meget på sammensmeltning af netværk og IoT og OT-devices. Og så nu vil vi også have en Zigbee-radio ind, så den også skal simulere og måle på Zigbee-trafik og give os tilbagemelding på Zigbee-trafik. Så er der 2
klientradio ind mod tidligere kun én klientradio. Og det gør også, at vi kan nogle flere ting på den. Det vil sige, at den bliver meget, meget stærkere. Så det er blevet en ret kraftig opgradering af sensoren. Den er stadigvæk i to versioner, ligesom vi kender det i dag. En med Wi-Fi og Ethernet, og en med Wi-Fi og Ethernet og LTE, altså et SIM-kort, så mulighed for at sætte backup på den. Og det er jo til de miljøer, hvor det ligger langt væk eller ude fra vores rækkevidde. Så er det meget rart at have en telefonibackup på sensoren. Så hvis strøm ryger i bygningen, eller fiberen ryger, jamen, så vil du stadig kunne accesse sensoren og se, hvad der foregår ude på lokationen. Jeg har siddet i en helpdesk-situation, hvor det var ret træls, når strømmen røg et sted, og man så nåede at sende elektrikeren afsted for at gå ud og fikse et eller andet. Når så han når derud, så er strømmen kommet tilbage. Og det kunne man have set med sådan en type sensor. Den vil fortælle, at det var strømmen, der var gået. Og det er faktisk et ret stærkt værktøj til det. Vi har også en app til User Experience Insight, således at man rent faktisk kan konfigurere og opsætte sin UXI-sensor ved hjælp af en app, således at man ikke skal ind på den. Så det ligger der også en masse dokumentation på nettet, på vores UXI hjemmeside, hvordan man kan gøre de her ting. Som sagt, så fås den i øjeblikket i 4 versioner med og uden LTE, og så i den med 2 radio 6 GHz, og så den uden 6 GHz. Og den største forskel er selvfølgelig hestekræfterne, der er i maskinen, den ekstra radio og så Zigbee. Så det er en markant forbedring med den nye sensor. Noget af det nye, der er kommet netop, fordi vi også har fået 6 GHz med, og det vil Lennart også vise senere. Det kan godt, at han ikke vidste det, men så husker han det nok nu. Det er, at vi kan gå ind og se på de forskellige radioer, og hvordan båndbredden og kanalerne udnytter forskellige radioer. Men det kommer Lennart meget mere ind på over i demoen, så det er fedt at se det på en demo. Jeg har renset præsentationen for cirka 20 screenshots, så vi vil hellere vise det i en demo. Så kan vi se, med den nye 6E-sensor, så er der 13 nye metrics, vi kan gå ind og monitorere og kigge på, som det ikke har været med tidligere. Det er faktisk ret stærkt. Så er der nogen, der prøver. Kan sensoren fungere som spektrum analyzer? Det kommer vi tilbage til. Det hørte du godt, ikke, Lennart? Når jeg siger, at det kommer tilbage til, så er det dig, ikke? Men vi skal nok vende tilbage til den. Det kan godt ske, at vi kan nogle ting der. Så der er 13 nye områder, vi kan måle på. Nu skal jeg lige tilbage til der. Hvorfor? Altså summary omkring den nye sensor, 6E-sensoren. Lidt nok lige mute, for jeg kan høre mig selv. Sorry. Tak. Det tager nok, at jeg andre skal høre på, men jeg også selv skal, så bliver det. Så det er lige de 4 ting, som der er vigtigt. Nå jo, så noget nyt, det er også det, at der er 30 dages time series data reporting. Det er faktisk ret cool. Det har vi ikke kunne før. Så nu kan vi se markant længere tid tilbage i tid på det for sensorerne. Når så man har mere end 20 sensorer i sit netværk, så er der også mulighed for at lave noget helt nyt omkring AI Ops, for så har vi noget kumulativt data, som skyen kan arbejde på. Så vi kan rigtig faktisk lave noget incident detection, og nogle flere ting, der har mere end 20 sensorer. Og det tæller altså også klienter. Så opmærksom på det, når vi frigør klienterne. Det kan godt være, at vi kun har 4 eller 5 sensorer i dag, men det kan godt være, at vi vil have nogle klienter aktiveret også, hvor det er nogle brugere, hvorpå at UXI-klienten så ligger hos nogle brugere. Det kan være nogle kritiske brugere, det kan være nogle nysgerrige brugere, det kan være nogle brugere i nogle områder. Jamen, så kan I lige pludselig få en mobil sensor i princippet på, fordi det ligger på brugerens PC eller Mac og kommer med rundt der. Og incident detection, så får man sådan en lille skærm, lille smiley nede i hjørnet, som man kan klikke på, og så kan man så læse meget mere omkring, hvad er det, den har opdaget, baseret på den kumulative data på tværs af alle mine sensorer i mit netværk. Så. Service assurance, det kan jeg godt lide ved den. Det giver os mulighed for at kunne lave noget solution assurance og noget service assurance over for vores brugere altså vores IT. Og som IT-administratorer kan vi over for cheferne vise, hvordan tingene fungerer. Og der kommer noget bedre kort og værktøjer. Og her kan du også se, at der er noget spektrum visibilitet, men det kommer igen lidt ind på. Og så tror jeg faktisk, vi er. Nej, der var mere her. Der er flere skærmbilleder fra Solution Assurance. Vi kan lave packet capture, og det kan vi så dele
eksportere til Wireshark og Wi-Fi Explorer integration også, så vi rent faktisk kan bruge de her data til noget fra sensoren og fra klienten, når den kommer i luften også. Noget af den kan jeg selvfølgelig også se på en ekstern service, at jeg fjerner et par slides for den her, for at vise, hvordan det gjorde på klienten. Men det, der er vigtigt, er, at når vi har en fejl på noget, så kan vi gå ud og se på, hvad var det, der skete. Og her kan vi så se, at det var en Microsoft Teams service, der ikke var i orden. Og det er jo her, hvor vi kan lave den her meantime to innocence, at vi hurtigere kan fejlfinde, hvor fejlen er, således at vi ikke render rundt og fejlfinder i netværket. Man kan se, det Teams dernede, så kan vi godt stoppe med at fejlfinde i netværket, for det kan vi ikke gøre noget ved alligevel. Så er der lidt omkring UXI og Zebra. Tag det lige med, fordi det er jo her, hvor basis for den her ekstra klient, vi har lavet, ligger. Og det stammer jo fra, at vi havde store udfordringer, eller vores kunder har haft en stor udfordring med Zebra-klienter. Zebra-klienter bliver brugt i retail og manufacturing og mulige steder til skærne varer med, til wearable computers og headsets, alle mulige steder. Og udfordringen i de her steder, det er forholdsvis udfordrende Wi-Fi-miljøer. Og der kan være noget med sticky clients og roaming, så det ikke er særlig godt. Så der har vi lavet en klient, der passer på Zebra devices, således at vi rent faktisk kan se, hvad der foregår på netværket inde i den her sådan, produktionshal ved hjælp af målinger fra Wi-Fi-devicene, som Zebraerne jo er. Og det giver mulighed for at kunne optimere miljøet i et produktionsmiljø. Det giver også mulighed for at finde devices med 802.11mc, som der jo er location-delen i Wi-Fi-standarden. Og det gør muligt for, at hvis nogle gange så har der sådan en håndskal eller andet, som folk har glemt på en hylde et eller andet sted, jamen nu kan man rent faktisk finde ud af, hvor henne skal jeg lede efter den. Men samtidig så giver det også mulighed for, at vi faktisk kan integrere det her op imod Aruba Central. Så vi får noget kortmateriale, og vi har noget kortmateriale i Aruba Central, og så kan vi lave noget heatmapping og location analytics over i Aruba Central, baseret på kortmateriale, der kommer fra UXI-sensoren også. Altså det bliver ret spændende, når vi begynder at se flere bruge det mere aktivt. Her kommer vi så til at afsløre lidt af Windows og Mac OS Selected Availability i maj 24. Det er nu. Selected Availability betyder, at først og fremmest så bliver det også HPE-ESE'er, der får den. Så vi lige kan give lidt stresstesting, og så i løbet af et par uger eller en måned. Så jeg vil igen gætte på Discover, der lukker man op for, at kunder kan få Selected Availability adgang til klienterne. Så vi får nogle flere real-time data fra kunder, der bruger vores Windows og Mac-klienter til UXI. Så value proposition omkring UXI, jeg har været lidt inde på det. Man behøver ikke at tage ud på stedet, hvor man skal fejlfinde. Man kan monitorere det, man kan gå bag i tid, man kan sætte det op på hvilket type netværk. Og det her det er en utroligt billig måde at komme i gang med at kunne lave user experience finding og sådan ting på. Og med det, så vil jeg faktisk give ordet videre til Lennart, fordi nu har jeg allerede bredet næsten 20 minutter. Så er det vigtigt, at vi får set det live. Så er du klar, Lennart, til at tage den? Ja, men det er der. Så du har muted din mikrofon, kan jeg se. Så det er glimrende. Så jeg kan jo starte med at share min skærm. Det vil nok være et rigtig godt bud. Adgangen til UXI i det her tilfælde her, den er flyttet ind på HP GreenLake. Så vi har et sted, vi kan gå ind og finde vores ting, så man behøver ikke, hvis man skal ind i Central, gå ind i GreenLake, og den var ind i Central, og så bagefter til sin UXI. Nu har vi det direkte herinde i GreenLake. Så det er jo dejligt, som en applikation, vi kan installere. Men lad os starte den op og se, hvad der sker. Og det her dashboard, det vil jo være familiært for nogen. Nogle andre er det måske helt nyt. Og vi er faktisk så heldige i dag, at vi har nogen, der er sure. Vi kan se herover til venstre under Experience, vi har 2 sensorer, som klager big time over, at der er noget galt. Og vi kan faktisk også på vores dashboard her se, hvad er det egentlig, at de her sensorer, de klager over. Bare ved at hover henover, der får vi lige sådan nogle ganske få oplysninger om, hvad det er. Vi kan jo se, at det er fordi, at de ikke kan nå, i det her tilfælde, så Microsoft Teams. Det synes jeg, vi har set før.
Hvad årsagen er, at de står lige nu her, det ved jeg ikke. Det her det er et lab, der kører nede i Spanien hos en af mine kollegaer. Men i bund og grund, så kan vi se, at vi har vores experience, og den er rigtig godt sur. Det er fordi, at sensorerne har opdaget nogle fejl. Vi kan se de services, vi har konfigureret, som der bliver testet. Vi tester via noget Wi-Fi, vi tester via Ethernet, vi kigger på DHCP, Gateway, DNS, og der er en helt skov af tests, som man kan sætte op. Det herovre, det er primært altså de interfacer, den måde, vi gør det på. Herovre har vi nogle interne tests. Der ligger en, der hedder ClearPass, og en, der hedder Raspberry. Det kan vi også ind og kigge på. Og så har vi en række eksterne endpoints, som vi tester op imod. Og det er alt sammen noget, som man selvfølgelig selv kan konfigurere, hvad man gerne vil. Der ligger nogle templates, man kan bruge, eller også så kan man lave sine egne. Så det er sådan set fint nok. Så heroppe i venstre hjørne, der har vi, i stedet for at vi har det her dashboard med de sure ansigter, jamen, så kan vi også få det, eller få det vist på et kort. Og vi kan selvfølgelig også vise det i andre måder. Så der er sådan en god fleksibilitet i, hvordan man egentlig gerne vil have vist sine ting. Jeg kan nu bedst i de her happy faces, når de er til stede. Men hvis vi lige dykker ind på denne her sensor, det er en Wi-Fi 6 sensor. Den er nok en rigtig gængs type. Skal lige høre en gang. Er det her, er det ordentligt synligt, eller skal jeg forstørre skærmen lidt, eller hvad skal jeg? Det skal jeg lige vide. Kan du lige se, hvad svaret er, Frank, hvis der kommer noget? Altså, jeg ser det fint, men jeg sidder også lige ved siden af dig. Det er Ja, det er jo OK. det. Det er det. Der bliver svaret, det er OK. Du kører bare videre. Godt, fint. Det gør vi så. Vi kan se, at den her sensor her, den har en, det er jo lidt af en ældre type, den har en radio, og den har en Ethernet-port. Det giver jo næsten sig selv i nogle sammenhænge. Status på den, ligesom en timeline, som vi kan se, hvornår er den her fejl egentlig opstået. Vi kan hover henover, og så kommer den. Vi får vist hernede, at der er en ongoing fejl. Den kan vi så zoome lidt ind på. Og så kan vi begynde at bore os ned i, hvad er det egentlig, der foregår her? Hvorfor er det, at den her service, den brokker sig og ikke kan finde ud af det? Det er delt op i to dele. Der er Wi-Fi-siden af testen, og der er selvfølgelig Ethernet-siden af testen. Så den tester samme service med to forskellige hvad kan man sige, transportveje, kabel eller trådløst. Og den har simpelthen besluttet sig for, at denne her, at der er ikke nogen forbindelse til serveren. Den svarer dog på ping. Så det er jo sådan set fint nok, og igen kan vi se det her. Men det, der er det fede, det er, at vi også kan downloade et packet capture af den her hændelse, så vi får alle de her ting, får vi serveret direkte over i Wireshark, hvis det er det, vi ønsker. Og her kan vi se pengene, at den svarer simpelthen ikke på det. Så super nemt overblik over, hvad det egentlig er, der foregår. Og hvad det er for nogle metoder, den har brugt til at finde frem til, at den her service, den ikke er tilgængelig. Hopper vi lige væk fra testen igen. Vi er stadigvæk inde på sensoren her, og det som Frank talte om med de her parametre, vi kan gå og kigge på, og alle de her ting, dem har vi fint herovre. Vi kigger på signalstyrke, bitrate og så fremdeles. Lidt information omkring sensoren. Og så kan vi også se her, hvad er det for netværk, den her pågældende sensor kan se. Og det kan vi så splitte op i 2,4 eller 5 GHz. Og hvis vi gør det her billede lidt større, så ligner det jo et andet produkt, men det er så lige meget. Jamen, der kan vi se alle de netværk, som sagt, den kan se. Vi kan se, hvilke signalstyrker ser vi dem her med, som det her Receive Signal Strength Indicator. Vi kan se båndet, vi kan se kanalbredden, kanaler. Hvad er det for noget security, der ligger på det her pågældende SSID. Og vi kan se, hvornår at de her sidst har været set. Ved at hover hen over de forskellige, jamen, så får vi at vide, hvad det er for noget. Så det er sådan rimelig nemt at gå ind og se, hvad er det for en SSID. Vi kan også bare klikke på en, jamen, så kan vi se den herovre. Så det er dejligt nemt. Vi kan gå tilbage i tiden. Nu er det her de sidste 24 timer. Vi kan typisk gå tilbage til de sidste 3 måneder, tror jeg det er, på de ting. Og nu skal jeg finde ud af, hvordan himlens navn jeg kommer tilbage her, når vi er dækket her. Det gør vi sådan. Hvis vi så derimod hopper ind på den nyere model af sensoren, som har noget mere radio power,
Nu kan vi se, nu kan vi faktisk teste 2 SSID'er på en gang. Før kan vi jo i princippet kun teste en. Nu kan vi teste 2, så det er jo dejligt, og vi kan selvfølgelig stadig teste Ethernet. Det er den samme test, den fejler på op mod Microsoft Teams, som vi så. Men det vi også får med herover nu, det er, at... Hvor den er væk. Vi har stadigvæk vores signalstyrke. Vi burde faktisk også have, signalstøjforhold. Den synes jeg havde lige før, så den er jo væk. Nå, det må vi finde ud af. Men igen, der har faktisk også på den her sensor, den har haft et andet issue, hvor der har været noget langsom svartider på DHCP. Så det kan vi gå ind og kigge på, hvad det måske har været. Og igen, så brokker den sig over Microsoft Teams. Kigger over på Ethernet-siden, jamen så er det jo det samme. Vi får stort set de samme informationer. Vi får bare nogle flere statistikker omkring det kablede netværk med nogle responstider. Vi får noget at vide omkring packet loss jitter, både den interne del af nettet og den eksterne del af nettet. Super informativt, vil jeg sige. Går og kigger på Wi-Fi service. Vi får i princippet de samme ting, som når vi går ind på en specifik sensor og kigger på radioen. Men alt, hvad vi har brug for her, til at fortælle os om, hvordan vores netværk fungerer, det får vi serveret. Så det er jo dejligt. Vi vil ændre vores billede her, jamen, så kan vi gå tilbage til, altså bare sige 30 dage, bare for at være lidt tavlige, jamen, så har vi haft en del mere fejl. Fejlene, de bliver karakteriseret som resolved, når sensoren finder ud af, jamen nu kan jeg jo godt gennemføre min test igen, og så er alle glade. Kan jeg få de billeder væk? Det kan jeg ikke, kan jeg det? Jo, det kan jeg godt. Sådan. Vi vil kigge på map. Vi kan gå ind og kigge på, nu er der kun én gruppe her i princippet, med hensyn til sensorer, men hvis man har mange sensorer, kan vi dele dem ind i grupper for at give et bedre overblik. Så engang har vi noget op på den her fine alarm her. Her har vi det her, som Frank talte om nu. Det er så en summering eller et nemt overblik over de fejl eller de problemer, som sensoren har fundet. Og igen ved at klikke på dem, jamen, så ryger vi direkte over i det her billede, hvor vi kan se alt, hvad der er sket med de her hændelser. Med hensyn til, når man sætter op, nu har vi de her sensorer, der kan vi se, at der er selvfølgelig noget wireless, og der er noget wired. Ethernet, det kan jo ikke komme bag på nogen. Vi har vores sensor, vi kan lave vores grupper. Men det, der synes er interessant, det er her med hensyn til de tests, som man ønsker at gennemføre. Jamen, der kan vi gå ind og oprette vores egen. Vi kan for eksempel sige, at vi vil godt, at det er en test. Skal det være en intern, eller skal det være en ekstern test? Skal det være en predefined? Vi tager en ekstern predefined, og så får vi en liste af de ting, som vi kan sætte op og teste imod. Og tilsvarende, så har vi det på interne test. Jamen, der er så ikke så mange, der ikke vil teste et Meraki. Det er jo fantastisk. Det er nok en, som mine kollegaer har lavet, kunne jeg forestille mig. Og der kan vi gå ind og sige, hvad er det, vi gerne vil kigge på. Vi vil godt kigge på lidt penge, og vi vil noget HTTPS og så fremdeles. Custom, der får man nogle templates, vi kan gå ind og kigge på. Vi vil godt køre noget iPair for eksempel. Hvad er vores endpoint? Hvor ligger vores iPair server? Er det begge veje? Vi vil kun teste den ene eller den anden vej. Skal vi teste begge veje, så er det 2 test, så den kører en af gangen. Ikke ligesom hvis man gør det fra en kommandolinje. TCP, UDP. Så man kan lave sine ting. Super fleksibelt og faktisk rigtig, rigtig nemt at sætte op. Og så når man har lavet sin test, så tildeler man selvfølgelig sin test til en sensor, og så vil sensoren helt automatisk gå i gang med at lave de her test med et eller andet tidsinterval, hvor de bliver gennemført. Vi vil gå ind og kigge på, hvad skal vi tage? Vi kan tage, har vi ikke en Teams, den synes den lå et eller andet sted. Så er den her Microsoft Teams for eksempel. Det er jo en predefined, vi går ind blandt andet og kigger på MOS-faktoren, når vi taler Teams. Det er jo interessant i forhold til vores voice. Og vi har vores endpoint, som den skal ramme. En ting, der er rigtig, rigtig hyggelig, det er denne her. Den er ny, vil jeg sige. Og den vil jeg lige komme tilbage til nu faktisk. Fordi
kigger herop, så er der kommet et fjerde ikon, som vi kan bruge, som hedder Path Analysis. Det er en alfa-version, det vil sige, at vi er tæt på en release-kandidat. Gætter på, at den snart kører. Det, der er det fede ved det her, det er, at nu kan vi se, hvad er det for en vej, der bliver brugt til at komme ud til vores endpoint, når vi laver en ekstern test. Så vi får faktisk alle vores hubs. Nu gider jeg ikke at kigge på alle sensorerne, så jeg nøjes med at kigge på en enkelt sensor. Så bliver billedet lidt mere overskueligt. Og der kan vi se her i det interval her, i 5 minutters interval, sensoren den har kørt ud over noget Ethernet. Og hvilken vej har den egentlig kørt for eksempel at komme ud til Google. Så hvis jeg går herhen, hover hen over den her på Google, skal vi gøre det lidt mindre, så vi bedre kan se det måske. Hover hen over her, jamen så kan vi se, hvad er det for nogle hops ud over det stykke internet, den her test har været hen igennem. Og det der også kommer, som ikke er med her, det er, at hvis man for eksempel går ind på en af de her noder, som den er hoppet hen over, så vil vi forsøge at fylde ind med så mange informationer som overhovedet muligt, blandt andet AS-nummer og andre ting i forhold til routing og hvordan at tingene bliver fundet frem. Så vi kan simpelthen få et fuldt informationsbillede af, hvilken vej vi ryger. Lidt af til en traceroute, bare med mange flere informationer om, hvordan det er. Og så får vi det visualiseret frem for, at vi får det i klart tekst. Det bliver formentlig releaset her inden for ganske kort tid. Jeg kunne forestille mig, ligesom nogle af de andre ting, som Frank talte om, at det vil blive releaset officielt i forbindelse med atmosfæren. Så det er faktisk en ret fed feature, synes jeg. Vi kan så bladre lidt hernede i bunden hen over tid, om hvornår tingene har været. Kan vi lige prøve at se, som der er et eller andet heroppe, der er lidt kedeligt. Der har været noget her. Hvad er det? Jamen, der er et eller andet node ude i det farlige internet, som ikke har responderet, så vi ikke på en eller anden årsag har kunnet nå GitHub. Så det får man vist. Så super fed feature. Og der er selvfølgelig mulighed for filtering og gruppering og tidsinterval og destinationer, man vil kigge på. Så man ikke får et totalt forplumret billede af, når man går ind og bare siger for eksempel alle sensorer, eller hvad hedder det, alle sensorer, så bliver det rimelig uoverskueligt. Det her det kan være lidt svært at kigge på. Og her har vi vores 2 sensorer, og vi har, hvordan er de her testet, ikke? Lækkert overblik. Så det forventer vi os en del af. Det synes vi er ret godt. Så er der selvfølgelig også mulighed for, når vi går herover til settings igen, gå lidt inde på de her test, vi kan udføre. Vi har også mulighed for at indspille en sekvens, hvis man for eksempel har et gæstesystem eller en applikation, man gerne vil teste. Det kunne, lad os bare sige, det kunne være SAP for eksempel, man godt vil teste, hvordan kører den. Jamen, så kan vi indspille en fuld sekvens af en session, som en bruger laver, og den kan vi så afspille med intervaller, eller få sensoren til at afspille den op imod vores SAP-miljø, og dermed kan vi se, om det performer ordentligt. Den går ind og registrerer, hvor lang tid tager det, før den forsvarer, og der er en hel masse ting, den kigger på. Men det vil vi også kunne gøre. Det kræver installation af et tredjepartsværktøj, men det er fuldt dokumenteret, og det fungerer fint. Vi ser, at flest bruges mange op mod gæsteportaler, den er hurtig nok til at svare, for eksempel. Og får vi det forventede svar, når vi går ind på gæsteportalen, og vi ved, hvor virker vores redirection, som den skal. Den type ting. Så baggrund af alle de her tests, den kører, der ligger selvfølgelig nogle værdier til grund for, hvornår skal vi sige, at det her det er godt, det her det er mindre godt, og det her det er rigtig skidt. De værdier, de er fuldt konfigurerbare. Jeg vil sige, som udgangspunkt, lad være med at pille ved dem. Der er virkelig, virkelig tænkt over de værdier, der er sat ind her. Men hvis man har et ønske om at gøre det, så kan man naturligvis gøre det. Og det er så igen grupperet op til, at vi kan kigge på Wi-Fi, vi kan se, hvad er signalværdierne her, eller SSI-værdierne for, hvornår vi skal sige, at det begynder at være lidt kritisk. Hvornår skal vi sige, at det er en advarsel, og hvornår det er en decideret fejl. Og det samme gør sig gældende med retry og kanal utilization, netværk og så fremdeles. Alle de ting kan man konfigurere. Vi har fået et godt spørgsmål. Ja. Om PathView, om det er tilgængeligt for alle generationer af sensorer, eller kun den nyeste.
Det skulle meget bekendt være tilgængeligt for alle sensorer. Ja, for det ligger i clouden Ja, i dashboardet, så det er ikke noget korrekt. med radioen og processoren at gøre. Korrekt. Endnu federe. Ja. Notifikationer, det kan vi selvfølgelig også sætte op. Hvornår skal vi gøre det nu, der ikke vi kan forberede notifikationerne. Det kunne være, hvad hedder det, til e-mail for eksempel. Det kunne være en af dem. Jeg mener også, at vi kan forberede dem til en mailadresse, nu er det som en, der står hernede. Så det vil man godt kunne. Så vi kan få, så hvis man har en eller anden generisk konto i sin service desk eller en anden karakter, jamen, så kan vi sende beskederne derned, så de kan se, at der er noget. En god ting er jo også i en service desk at have det her dashboard med happy faces, så kan man jo hurtigt se, om der er nogle issues i sit netværk rundt omkring dernede, eller i sin NOC, og de kan reagere på det. Rapporter skal vi heller ikke undlade at kigge på. Vi kan skedulere daglige, ugenlige rapporter, hvis det er det, vi vil, og hvornår skal de køre. Eller vi kan gå ind og trække en rapport med det samme. Det kan vi jo lige gøre. Det skal være på, vi har ikke noget filter på. Vi kan bare tage alle sammen bare for sjov. Gå ind og sige sådan en on-demand rapport. Så det er jo fantastisk. Så skal vi se en gang, vi kan tage den der, og så kan vi tage, skal vi lige have en gang 24, 05. Hvad har vi i dag? Vi har den 24. Så gider vi ikke, så tager vi herover fra den 25. Ikke? Eller fra den 23. Blev den så små her. Så har vi der bare 24. Nå, det vil den så ikke. Så prøver vi der igen. 2024 05 23. Det var i går. 24. Så er alle sensorerne. Jamen, det er jo en god demo. Det er jo fantastisk. Hvor tager man 22. og 23. Den 24. er ikke forbi nu. Det kan være, at den bøvser lidt over. Det er da nok en meget god idé. Det kan vi da godt gøre. Det var bedre. Godt. God point, Frank. Schedule eller en on-demand rapport, som vi vil køre. Så nu har vi jo taget det hele, så den tænker sig lidt om. Jeg downloader vores rapport. Den kom der. Og så får vi vores fine rapport, som vi så kan forholde os til. Så den kan man jo passende give til sin management, hvis der er nogen, der øger over, der er noget, der er galt. Eller de godt vil have sådan et ugenligt view over, hvordan rigets tilstand er i forhold til, hvordan netværket kører. Og igen super fleksible med, hvordan vi kan konfigurere det. Notifikationer. AIOps er der også. Subscription, det er så er vi inde på licens og integrationer. Det kunne være i det her tilfælde har vi linket op til Aruba Central. Det vil sige dermed også GreenLake. Vi får også de informationer fra sensorerne ind i Central, så vi kan bruge informationerne derinde i vores map view, når vi går ind i Global View Center og kan launche sensoren derindefra. Det var egentlig, hvad jeg havde tænkt mig altså lige at løbe igennem på det her. Vi blev spurgt lidt til spektrumanalyser. Hvor meget kan vi se fra sensorernes side af ud mod hele det radiofrekvente område? Undskyld mod hele det hvad? Mod hele radiofrekvensområdet, altså spektrumanalysedelen. Hvor meget kan den se? Det kan jeg for at være helt ærlig ikke sige. Jeg mener ikke, der er support for spektrum i det her endnu. Okay. Det er der ikke. Og så kan man jo sætte flere sensorer op, der måler forskellige områder jo. Det kan vi gøre, ja. Det kan vi gøre.
Det er jo en frisk Altså ting at sige. hvis vi tænker på sådan en traditionel spektrumanalyse, sådan et waterfall-ting, det er der ikke. Jeg går ud fra, om det var det, der blev spurgt ind til. Ja, det er der nok. Så vil jeg spørge, hvor mange sensorer vi anbefaler et Wi-Fi-netværk. Den kommer jeg tilbage til lige om lidt. Ja, den har Der har du. jeg, det har jeg en slide på. Ja. Så er det muligt at lave packet capture af radio frequency på et specifikt tidspunkt? Eller Packet, packet cap, jeg bliver nødt til at gå ind og se. på et specifikt tidspunkt? Altså, vi kan gå tilbage i tid og lave det, og så lave en packet capture lige præcis på et Altså tidspunkt. sensoren gør det jo automatisk, hvis den opdager en fejl eller en warning, så vil den automatisk gå i gang med at lave et packet capture. Om du kan schedule et packet capture klokken 8 om morgenen, det mener jeg ikke, du kan. Men det vil jeg godt undersøge. Det bliver jeg nødt til at vende tilbage til. Så må vi lige have noteret, hvem spørgeren er, eller sendt ud til alle Og det, i det foret. har vi styr på. Godt. Det ser man nok ud til, at det foret gætter jeg på. Ja. Jamen, så hvis du stopper med at share, så overtager jeg, så hopper vi tilbage i lidt PowerPoint view. Så der blev spurgt lidt omkring, skal jeg have aktiveret min PowerPoint et eller andet sted der. Nå, så er der lidt mere reklame for hvorfor den er kritisk. Wi-Fi er kritisk til forretningen. Øh, den springer sgu lidt hen over den her. Det har vi forstået efterhånden. Hvorfor det er fedt at kunne måle på brugernes oplevelse af netværket, inklusive device-senders oplevelse af netværket. Hvorfor er det til det? Det er jo totalt kedelige slags, som har vi skulle hen over. Ja, Critical Care Services. Ja, det er jo de der business clips, skulle jeg faktisk have fjernet. Nå, nu får I dem sgu alligevel. Det er jo omkring, hvilke områder, hvad er det, man kan måle på, men det tror jeg, den er jeg nok med på. Og så ligger det jo i optagelsen bagefter, så inklusive mine lidt dumme kommentarer. Videre til det der, som du spurgte om. Bum, der har vi den. Regel nummer 1. En sensor for hver 5 til 10 AP'er. Og normalt så siger man også, der er også noget omkring 20 i en organisation, der tal vi brugte i gamle dage, men 5 til 10 AP'er, der anbefaler man en sensor. Det bliver nemmere nu, når vi får klienten også. Mindst en sensor per lokation. Det vil sige per, så står der etage, datterselskab, altså lokale, site. Og så altså, der, hvor man føler, der er behov for den, hvis man har det i nogle områder, hvor brugerne brokker så meget, jamen så er det en god idé at sætte sensoren derud og måle på, hvad sker der egentlig til et netværk i det område her, hvor der er en utilfreds brugermængde. Og så husk, at sensoren kan flyttes rundt. Vi vil jo rigtig gerne have, I købt en for hver 5 til 10 API'er, I har. Men hvis man er lidt aktiv, så kan man flytte sensoren rundt, jo. Og så kan der stå og måle nogle forskellige områder, og så skal man ikke have så mange af dem. Jo. Så det er lidt omkring, hvad vi vil anbefale. Det vil sige, når vi laver GreenLake, altså den her sådan, altså service offering, vi har, hvor vores kunder kan lege netværksudstyr igennem vores partner, så er en af hovedreglerne, at der skal være mindst 20 sensorer på en lokation. For der vil man gerne bruge AI-delen til at kunne quality of service og leve op til det, som man nu lover i den statement of work, der er med jer som slutkunder. Men ellers så er tanken, og i hvert fald vores opfattelse, det er, at man har en håndfuld sensorer, og så swapper man dem rundt der, hvor der er behov for det. Medmindre man har nogle steder, hvor man bare gerne hele tiden vil overvåge det. Og som sagt, livet bliver nemmere, når vi nu får den som en klient, hvis man vel at mærke ønsker at installere en klient på sin brugers platform selvfølgelig. Og det er der, hvor styrken i sensoren ligger, det er, at der skal vi ikke installere noget på vores brugers platform. Der er det jo en neutral sensor, der sidder ude i netværket. Ressourcer til det her, det igen, I skal lige skrive, hvis I vil have adgang til PowerPoint-versionen, der ligger linksen i. Jamen, der er jo mulighed for nogle artikler omkring, hvordan man kommer godt i gang med UXI-sensoren, hvordan sætter man det op. Der er nogle installationsdokumenter, der er vores brochurer på det, der er noget direct support, hvor man kan skrive og få noget hjælp på nogle områder, og så er der selvfølgelig hele vores UXI-side inden for Airheads-communityet også, og der er en masse videoer, så det er et produkt, der er nemt at komme i gang med, og vi ser det mere og mere som et solution assurance produkt, hvor vi ligesom kan sikre os, at vores brugere har en god oplevelse af vores netværk. Så det, hvor vi ser den hjælpe meget, igen tilbage til det, vi viste lidt i starten. Retailers,
og så videre. Og så er vi faktisk nået til, at nej, vi har 8 minutter tilbage. Er der nogle spørgsmål, som folk vil forsøge at stille, ud af dem, som der blev stillet undervejs, som jeg så har forsøgt at svare på? Og når nu fik jeg stoppet min sharing, så fik jeg hele Lennart toget op på min skærm. Det var ikke... Ellers så vil vi takke mange gange for jeres deltagelse her sådan en fredag formiddag. Og videooptagelsen bliver selvfølgelig gjort tilgængelig til jer, og vi håber på, at du vil lave noget tilsvarende efter sommerferien, at I vil være med igen, og hvis I har forbedringsforslag eller noget andet, så endelig giv os noget feedback, så vi kan gøre de her ting bedre, så vi er sikre på, at vi får jer med igen, når vi laver noget nyt på den anden side af sommerferien. Ellers så vil jeg opfordre jer til at holde øje med LinkedIn og hvad der ellers sker i universet. Den 21. august holder vi Airheads Meetup i Atlas Bio i Rødovre. Et heldagsarrangement med et network technical track og et security track, med en efterfølgende filmforvisning. Og det samme gentager vi så den 22. august over i Cinematic View over i Aarhus. Men meget mere om det hen over de næste par uger. Så tusind tak for jeres tid. Og ja, der er lige et spørgsmål, Christian, der vil nå. Okay. Så igen, tusind tak for jeres tid. Og ja, have en fortsat god fredag derude. Og god weekend, når I kommer så langt. Så jeg skal ikke stoppe optagelsen, før du svarer på spørgsmålet. Det kunne være, at jeg skulle tage det verbalt. Der bliver spurgt om de fejl, som UXI finder. Eksempelvis et lavt signalstøjforhold. Om det kan bruges til inde i for eksempel Central til at justere sendestyrker og kanalvalg. Og der er svaret, at de informationer, som der bliver sendt fra UXI ind i Central, bliver en integreret del af den AI i forhold til for at kunne lave sendestyrkeregulering og sådan nogle ting. Så svaret er ja, de bliver brugt en UXI-informationer. Det kræver naturligvis, at man er integreret Det er klart. UXI ind i Central. Ja, korrekt. Jamen med det, tusind tak for jeres deltagelse, og have en god dag derude.